Damn. Your life can flip in a matter of seconds. One morning you wake up. Barbie, let's go party. You get money, they started hating. I woke up in a new Bugatti. I woke up in. It was at this moment that he knew. He fucked up. Bombers versus Stunders! Do not change the basic settings! Force plus pickups only! Updated! New path! T20 added! New more competitive for both teams! Bombers! Launch grenades that are located on the top of the platform where you are aiming to hit the Stunders. Stunders, pick up their cars and try to shoot down the bombers at the top of the platform. Dollar, dollar, dollar. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Niklas! Jeg kommer ikke til at gå godt. Jeg hader Osiris. Jester, det er den jeg kører i stedet for Massacre. Oh shit, jeg glemte lige de kom derfra. But if you love... Oh shit, backflip. Close your eyes. Close your eyes. Close your eyes. Oh fuck, den sprang lige overhovedet på mig. Niklas, det er dumt at stå i den samme side. Nej, bare rundt, Martin. Jeg går ikke altid, fordi jeg så godt det er begge to. Nej. Min bil går i stykker. Jeg kan se, hvor meget jeg kan snakke i min bil. Jeg griber dig, Lukas. Ja! Men hvad? What? Ja. Det er rigtig vildt. Bilgassen. For der win. Det er fordi, jeg godt kan hjælpe dig. Ja. Jeg fornemmer, at du er en rigtig god ven. Au. Ja. Jeg fornemmer den. Færdig. Klokken. Hvordan døde du ikke det der? Fordi jeg så... Yes. Det var ikke mig. Jeg synes, at jeg har dræbt dig, og jeg kan lige vist ikke engang dræbe. Nå, man kan ikke dræbe hende. Du skal bare blive stille, mand. Brandalarmen. Den slår dig snart. Er det ikke bare sådan en juleen? Jo. Er det ikke bare sådan... Ja, det er sådan en julelarm. Jeg tror, der brænder larmen. En julebrændalarm. Dit juletræ er gået i ild. Det er hvis du skal tage en Jester, for den er lige den er god til at gribe andre biler. Nej, Martin. Martin, jeg føler, at du er virkelig dårlig til det her. Ej, prøv at se, Du nok helt det vil sige. det er faktisk overvejet. Jeg vil da selv. Men hvad? Det er simpelthen en sigter derude, så kører den. Drenge. Fik jeg? Ja. Oscar har sendt et klistermærke, hvor han sidder og græder. Det er et klistermærke, hvor man græder. Good for you. Det er en mig, jeg bruger kun kniv, okay? Så drenge, så kommer jeg op og hopper ud af bilen. Okay. Så fighter vi. Så tager vi en fight. Damn. Han prøvede ikke engang, det ved du godt, ikke? Jeg stod bare stille. Den er jeg ikke så sikker på. Lukas er spændende i badass. Nå, yes! Ej, Jeg skulle lige sige, den der lige sådan Niklas den der. Det er Lukas, han mærker, at jeg siger. Hvis du så mig sådan noget, en af mine bagdæk, du gik ind i. Yes. Og ned. Nej, Nej, jeg røg ikke ned. han hoppede. Jeg tager en bananabil. Okay, Lukas. Jeg holder mig til min Osiris, for den er faktisk ret god til det her. Jeg tager min banana, Jester. Den er faktisk bananafarve. Den lå lige bag ved mig, den der. Hotline bling. Nej! Jeg så det der i first person, som så var en god bil flyde på mig.
Jamen, jeg kører også first person. Jeg kunne bare se sådan, og jeg kunne bare se den person. Det ser mega sygt ud i first person. Jeg tror ikke, jeg skal lige. Oh my god, det er for skidt. Hvad så din Osiris? Du ser dumme. Fuck, der er en på rampen, mand. Jeg vil bare gerne have en god kort i. Oh! Surt! Den er fandme god. I fakta, ligegyldige info. Vigtig viden, ligegyldige info. Jeg er den syge klovn, er der nogen, der vil slås mod mig? Jeg har en kniv, jeg er en af gingeren, der Jeg står klar lige til at siden få af. dem på den første gang. Nu er kassen her. Nej, nu er kassen her. Nu sidder den lige her. Yeah! Se. Du flyver alt for højt, Niklas. Ja, jeg ved det godt, jeg køber langt ud siden. Må jeg gerne hoppe ned på det henne? Tror du, man kan hoppe ned uden at dø? Nu, du kan være lokkemad. Stil dig på midten. Nu han lovet det rigtig meget. Høj ændringstegn. Det kan jeg også. Seriøst, nu er jeg. Sådan. Stop. Du ramte en bil, mand. Racist. Racist. Du sprang lige for, at jeg kom op den der. Ja, en af jer skal ofre jer. I skal stå lige foran, ligesom Nora gjorde. Ja, jeg har faktisk gjort det 2 gange nu. Ja, Nora gjorde det 2 gange. Så en af jer skal stille jer ind i midten. Det er faktisk et kill ud af det. Men jeg står lige midt i. Du skal have så meget fisk ud i næs. For mig der lækkert. Først var der sådan en bil lige der start, og så var der en bil lige over mig. Ja, så en Niklas, det lige. Husk at subscribe. Ja, husk at subscribe til vores YouTube-kanal. Niklas, der er dine bombardementer, mand. Fuck. Der sprang alle bilerne. Det er sgu da ikke mere skød, mand. Niklas, han må gerne rykke sig lidt længere ind mod midten. Du er lort. Lige der. Bliv stående lige der, Niklas. Lige her. Jeg kan sikkert ikke ramme dig. Nej, Niklas. Niklas. Shit. Okay, men jeg tror, jeg er så dumt i dag. Nej. Jeg Det får var det, der senere på det. Ja, det er lige sådan, hvor der er til. Gud. Det er ikke mig. Martin. Ej, Martin. Det var sgu da Niklas. Det var Niklas, din. Nej, jeg mener, det var dig. Jeg kan bare høre, det var Nora, det der. Ja, og det var helt mor Nora. Jeg kan ikke slå sådan nogle lange nogen. Jeg slår sådan nogle her. De lyder helt vildt fæsen. Det har jeg lagt mærke til. Ja, Nora, det er jo meningen, fordi de går efter dig, så kaster jeg bare granater efter dig. Jeg koger en granat. Oh fuck, det falder tilbage. Det kan man selv snart. Lukas døde. Lukas er med. Ja, døde. Nej, han faldt ikke faktisk ikke ud over, han døde bare. Kom så, Niklas. Ej, Noah. Så går det lidt hurtigere. Nå, men nej, jeg kan nok ikke... Jeg redigerer det nok ikke i morgen, Niklas. Jeg er nemlig i Skotland. Nej, Nu skal du bare til... Har du... En af jer skal stå i midten. Jeg faktisk skal stå i midten. Fordi det er aftalt. Så jeg skal sige, jeg kan endnu ikke. Ja. Jeg stod lige i midten, hvis du ikke har brug for briller, ikke?
Du sagde, du stod næsten i midten. Ja, så gør det. Næsten i midten. Det er også nu. Jeg kan sgu ikke se nogen næsten i midten. Der er ikke nogen, der er næsten i midten. Du er næsten ude i siden, Niklas. Jeg er stok. Vil du se min driving skills? Jeg har 3 skills. Oh my god. Sådan. Hvordan kan jeg tabe til 19?